Hey dudes and dudettes, my name is Wicked Mantis, og vi skal nemlig se på min nye lejlighed. Og det glæder jeg mig virkelig, virkelig, virkelig til. Virkelig, virkelig, virkelig til, undskyld. Og som I kan se, jeg er allerede i gang med at pakke, så ikke helt færdig. Og min figur, som jeg har fået af min allerbedste ven, og som skal virkelig passe rigtigt på. De skal ikke i nogen kasse eller noget. Jeg bliver flyttet den her glasskab direkte derover, og når det er gjort det, så flytter jeg figuren bare en efter en. Eller hvor mange der nu. Og en meget 100% forsigtighed. Jeg elsker min figur, og jeg elsker at samle. Og så vi skal over og se på min fede lejlighed her klokken 19:30. Så jeg håber ikke, det bliver for mørkt, fordi jeg vil gerne filme det, så I kan se det. Så jeg er helt spændt, hvordan mit gamle lejlighed kommer til at se ud. Altså bliver renoveret. Det har jeg ikke renoveret endnu. Det kommer det til. Og så kommer jeg til at bo over på en blok væk, hvor det er renoveret. Så jeg kommer til at tænke, sådan vil det her se ud, når det er færdigt med at renovere. Så det glæder jeg mig til. Så lad os se nærmere på det. Hej igen! Så er vi i gang til at se min lejlighed, og vi går hen. Ingen spoilers. Men det her bliver faktisk, jeg er helt spændt i mit hjerte, og så det bliver helt vildt en anden verden for mig at bo. Kæft, jeg er blevet tyk. Shit. Nå, det skal jeg hurtigt lave. Jeg har fået lidt trunde kinder. Jamen, jeg har fået gæster så i weekenden, og jeg har fået min far på besøg, og så hele ugen fra mandag til søndag, så fik jeg lige en pige på besøg lørdag til søndag. Så ja, man skal lige. Så, men det bliver spændende at se sin lejlighed, men inden da, så skal jeg jo ikke filme min. Jeg får min hjemmevejleder på, med, så hun tænkte, hun ringede lige til mig og sagde, hej Martin, kan vi ikke, jeg har fået nøglen, kan vi ikke lige smutte dig ind igen? Jeg er spændt, så jeg har fået nøglen, og ja, det fik du. Eller var det ikke først i går, du fik nøglen? Men vi har fået nøglen til at komme op og kigge, så vi smugkigger lidt min nye lejlighed. Og jeg skal nok fortsætte på min Arrow-serie, men det bliver bare lidt svært, hvordan jeg kan få det til. Jeg ved godt, I savner Arrow-serie. Men det bliver vildt, vildt spændende at se, hvordan min nye lejlighed kommer til at se ud. Og hvordan det kommer til at hænge sammen. Men jeg kommer til at bo her. Nummer anden til venstre. Og jeg står der i hvert fald, er flyttet til Tine. Den eller anden, der er flyttet hertil. Så her kommer jeg til at bo. Helt øverst. Så jeg venter bare på min vejleder, som kommer. Så jeg glæder mig. Så vi ses. Wow. Jeg så ikke engang. Oh my god. For hele uden at gå en sko herind. Shit. Wow. Badet er altså ret større med glas. Oh my god, her vil jeg sgu ikke flytte fra. Med to vinduer. Sejt. Og det er så soveværelset her. Det her, at mit soveværelse bliver. Og her kan du se, at ja, det er opdateringen af væg. Slibet til og dejligt. Det her er nok her, jeg kommer til at sove. Og kan jeg have vaskemaskinen her? Ja, så kan jeg have vaskemaskinen her. Det tror jeg, de har gjort klar til. Wow. Vaskemaskinen er sådan, som jeg tror. Men vil det sige, at jeg får det? Nej, du skal selv købe det. Ja, jo. Og fed køkken med opdatering af oven og det hele. Wow. Åh, der. Åh, det er oppe i det. Ej, det glæder jeg mig til. Hvad med hætte? Opdatering. Wow. Dejligt. Ekstra vindue. Lidt større. Køkken. Og vaskemaskinen måske her, det ved jeg sgu ikke. Men sådan ser det ud, hvis jeg prøver. Wow, skab, låger. Ej, jeg bliver helt glad. Og så er der varmestyring, tror jeg det er.
Der er varm. Jeg tror, det er gulvvarme. Der er sådan en maskine der, der kan styre din varme. Og så er et vindue her. Det havde jeg ikke før. Der kom et ekstra vindue i. Jeg tror, det er der aflæser her, Martin. Er det aflæseren? Så de opkommer, de der elektroniske nu. Nå. Og så altan. Nu er det stabilt til, at jeg ikke falder ned, ikke? Okay. Jeg er lidt nervøs. Oh my god. Det er sgu luksus. Jeg bor ikke der, men jeg bor den næste blok. Det så vi kan ikke se min gamle blok. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke taber min telefon. Åh, jeg får det dårligt. Wow. Hold da kæft. Det bliver sjovt, eller spændende. En helt ny verden. Ja, det er fint. Det her bliver min gamer room, eller mit hyggerum, hvad den nu skal blive til. Jeg tror lige, det kan være plads til en par de computerbord, jeg får, som jeg har derhjemme, og så nogle fat boys ting, og ja, det bliver så fedt det her. Jeg kan allerede forestille mig stille og roligt og se, hvordan det kommer til at se ud. Så det har været min gamle soveværelse, vi skal forestille det. Og det her bliver så min fuld med spil og fjernsyn. Og figurer kommer her, og plakater, og sådan det bliver virkelig en nørdet rum. Og så er der en bule der. Hvad fanden laver en bule der, mand? Nå, pyt med det. Så, det var det. Så jeg ikke filmer mit vejleder. Så. Ja. Det bliver spændende. Så, nu fik vi i hvert fald se min lejlighed. Kan I se forskellen? Det er lidt... ikke så pænt, men... så lille badeværelse har jeg. Husk at tage brættet ned, Martin. Og du kan se... fra det her til det andet, ja, det er langt bedre. Ja, og så gik jeg herind. Det ligner faktisk sig selv, udover at der er bare masser af Lego og hister her. Sådan kommer jeg heldigvis ikke til at se ud. Ja. Og her er det et skab, som der var ikke noget rengøringsskab. Det har de fjernet. De har fjernet hele den her væg her. Og så er køkken faktisk større. Ja, lidt rodet er der. For jeg har haft gæster af den søde Sille. Og jeg skal ud og handle, og så skal jeg vaske op efter. Og her, ja, jeg har gæsterne sovet. Det er det der rodbombe her, men det, jeg tør sgu at vise, hvad jeg har. Og det er et rodbombe, og her var der altan. Her var der et vindue, eller ville komme et vindue. Her vil jeg få et altan, jeg kan gå ud af. Og her vil der være mit gamer room. Ja. Og her vil være mit gamer room, eller mit hyggerum, hvor der er med PlayStation, Xbox og Switch og plakat og alt det der vil være her. Lige nu, der får jeg i hvert fald meget at se til. Jeg har gjort en masse, men der er altid noget. Her bliver der ingen skab. Her bliver min gamer room, så det bliver rigtig, rigtig fedt. Og der bliver gulvvarme i mit, i bad. I min nye hjem. Så det ser jeg frem til. Så det var lille min rundvisning af min nye lejlighed og min gamle lejlighed. Og så det ser jeg frem til. Nu vil jeg gå ud og handle, fordi jeg har ikke noget at spise. Fordi at nu har jeg købt alt det, jeg skulle have købt hele ugen til min far og nogle til mine gæster. Så nu skal jeg til at handle ind igen. Og ja. Og jeg vil sige tak, fordi I så min video. Jeg håber, I kunne lide den, ligesom mine andre videoer. Så fortsæt en god aften, god dag, og alle de dage, hvornår I ser den. Jeg ved ikke, hvornår I kommer til at se den her video, men det finder jeg. Så hvis I kunne like og abonnere min kanal, hvis I synes, det er godt nok, så vil jeg sætte pris på jer. Og fortsæt at have det gode humør op. Så mig, skør tosset. Jeg har desværre ikke tænderne på. Hej.